Det er trævogn. Så kan du ikke bare tage... Ja. Vi har nogle flere trævogne, hvis det er. Ja, men kan vi ikke bare... Så tager sådan 2 af dem her. Det er synergi! Ja, det er synergi. Ja, det er rigtig langt. Så har vi lavet synergi, det er synergi. Og det er 3 som har. Det er 3 som har. Det er fint, at vi går, når vi snakker, så det hedder ikke engang på den næse. Nej, det er også godt. Det er helt tæt på. Og på ordene, så tænker vi sådan noget. Nej. Desværre så hører det på tiden. Jo, for ikke. Tak. 604. 0604. Du har også set dig inde på det? Jo. Ja, men den er 06. Spottet og i gang tog, de skruer sig igennem. Må jeg tage 2 ting først? Så går jeg bare med 2 år. Alle? Nå, så kommer der sted med dagen, hvor man kører nu. Ja, sidste uge. Er der indkørsel? Ja, det er der. Ja, den kommer ret tid. Ja. Jeg står på opstillingsspor, men jeg må ikke komme igennem, eller hvad? Hvad siger signalet? Ja, det er nu. Er der indkørsel til det tog der? Ja, det er det. Du skal stille sporene i gang. Hvad får jeg signal? Ja. Så kommer der, jeg skal gøre noget. For helvede. Jeg gjorde ikke noget. Med et opstillingsspor, så skal jeg det helt ned i bunden. Den er til demontering herinde. Det bliver sendt afsted. Skal der lige have fat i et par vindmøller mere. Så kan jeg bruge rummene til det, de nu skal bruges til, og så vindmøllerne skal bruges til last. Jeg skal være fremme 8.19 her. Ja. Men så skal du Ja, jeg skal tilbage på nok et flytte. tidspunkt, ikke? Martin, har du fået lov til at køre sådan en selv? Ja, små udfordringer. Det er ikke. Men den er... Og så skærer vi også et sporskifte op. Nej, ikke her hos mig. Det er jo okay.
Stop. Nødstop. Nødstop. De plejer ellers ikke at kunne... De går sgu aldrig fra hinanden. Stop nu. De går aldrig fra hinanden. Det er ikke sådan, når man er ude og køre veteran. Sådan der. Så kører vi igen. Det er godt, du ikke selv skal spille ud. Det er sgu ellers meget. Jeg sidder lige toget derude, tager... Så har alle køresedlerne igen. Hvad er det køresedlerne? Ja, så kører jeg bare, så skal jeg bare med at være hurtigt. Der er ikke noget med, at de har svært ved corona. Vi har meget. Hvis det vender forkert, så kan vi komme igennem det her. Og det er så også en toårsbog, ikke? Ja. Den er lidt skarp. Jeg har den ikke som minimum 3 eller hvad? Jo, men det er generatoren, der går på den der lille tanke, så...